Christian, du får lov at starte ind igen i dag og kvittere med et mål. Det var vel dejligt at se den gå ind? Ja, det var skide lækker. Men det er fandme træls, at holde, vi ikke får mere ud af det. Jeg vil gerne have point i dag. Rigtig gerne. Ja, det føler, at vi har chancen til. Ja, for det er jo rent faktisk en rigtig fin kamp, der bliver præsteret herinde. Hvordan vurderer du din egen præstation i dag? Ja, det er okay. Æh, ikke super godt. Ikke til UG og heller ikke Æh, forfærdeligt. Så det er midt imellem. Ja. Der er flere bolde, jeg godt kan holde fast i, og som jeg gerne vil holde fast i. Og et par vendinger, der smutter. Men så er der også et par bolde, hvor jeg får holdt fast. Så det er fint. Ja. Da du scorede målet, der får cheftræneren en krammer derude. Hvad, hvordan kan det være, at han havde fortjent, gjort sig, sig fortjent til det? Ja, men det er fordi, for tre år siden, der havde jeg lagt øh, drømmen om at blive professionel fodboldspiller på hylden. Og øh, i dag, der står jeg her professionel fodboldspiller, og det kan jeg takke Nikolaj for. Og jeg er så glad for det. Det er helt vildt. Fantastisk, at den mand, han tør at vise nogle unge noget tillid.